Hvad så der? Mit navn er Razor Cake, og jeg er fra Danish Gamersal, og her er min ven. Shark Gaming, Og han er også fra Danish Gamersal, og vi er bare lækre i virkeligheden. I får bare ikke lov til at se vores ansigter lige nu. Det gider vi ikke. Sådan noget der. Var ikke klamme. Men se min Minecraft ansigt. Det kan I faktisk ikke, fordi han ser ud som default lige nu, fordi han lugter. Tag et bad. Og vi spiller noget zombie zombies her. Og stort set så giver vi en hurtig livshistorie, eller en hurtig kanalhistorie. Okay, min kanal har jeg haft jeg har lavet YouTube i cirka 2 år. Faktisk skulle man mere, altså med alle de pauser jeg har holdt og sådan, så har jeg nok lavet YouTube i lidt over et år. Eller faktisk mindre end et år, for jeg holdt. Altså jeg er på mit andet år nu. Så det er sådan, hvad hedder det nu? Jeg har også holdt pauser indtil videre. Eller i det her år. Men siden min første video, der er det snart 2 år siden jeg lavede den, så hvis man kan se det på den måde. Men selve YouTube sådan, du ved, fast, hvor jeg har ligesom, så har jeg haft perioder, hvor jeg har lavet YouTube fast. Og jeg har 81 subs. Og vil du så fortælle lidt om din kanal? Jamen, jeg startede her for 3 dage siden, så... Det er faktisk løgn. Ja. Du har lavet animation, men det er sådan for et par år, eller det er sådan et år siden nu, snart. Ja, eller de der animationer, de... Ej, jeg vil ikke sige, de var gode, men... Nej, det var de ikke. Det var alt dårligt. Men ja. Jamen, altså hvis jeg skulle tælle helt der tilbage, så... Cirka et år. Ja. Siden du lavede din første video på kanalen. Ja. Så, men det må jeg slettet, så jeg skulle ikke se den. Cock Gaming. Den er der stadig, den har ikke fået slettet. Ja, det er fordi han skulle lave Shock Gaming, kommer til at fjerne hovedet, ikke? Så den Cock Gaming. Selv godt se. Og så tænkte sig at lave videoer på den. Og så var det hvad, fortalte jeg ham, altså du kunne jo bare lave en ny kanal. Ja. Det havde han ikke tænkt over. Nej, jeg skrev i kanal description, at ja, jeg ved godt, der står Cock Gaming, der skulle have stået Shock Gaming. Ja. For helvede. Det er en underlig kanal, men ja. Ej, men ja, så det er cirka 2 år for mig, 1 år for ham. Vi har begge to haft det herligt her på YouTube, fordi det er fucking grinerne at lave videoer. Bare uploade den og se alt den luft den får, bortset fra ingen ser videoerne, fordi vi ikke kan finde ud af at bruge tags. Yeah. Og jeg har hørt fra mange folk, at tags er en virkelig stor del af YouTube åbenbart, hvilket virker lidt underligt, men okay, fint. Men ved du hvad jeg fandt ud i dag? Nej. Jeg har fucking ikke brugt tags i næsten alle mine videoer. Jeg har næsten heller ikke brugt tags i mine videoer. Jeg bruger sådan noget som skriver Minecraft, Let's Play. Og der var faktisk en, han sagde i en video, det skal man ikke. Man skal bruge mange flere, altså tags. Man skal fylde den ud. Men jeg tænker bare, hvad fanden skal man skrive sådan? Ja, bare gå igennem alle jeg har over 100 videoer jo. Bare gå igennem dem alle sammen. Og bare tag hele lortet. Kan du ikke finde mig. Også bare have sådan en, som man normalt skriver. Til hver sin, hvad det nu er, man spiller, ikke? Altså bare... Ja, man kan jo godt have et set tags. Det havde han også et par, ligesom tags, der skulle bruge. Altså, jeg har jo også sådan i default channel default, der kan du sætte din default, hvad der skal stå i description og sådan noget. Så kan du jo skrive Facebook, Twitter. For eksempel med Danish Gamersal, der skal nok, det der altid skal stå i description, det er for eksempel vores kanaler. Link til dem og sådan noget. De kan jo stå der hele tiden, 24/7. Men i forhold til måske andre ting, vi er der her og der, som ikke altid er der. Ja. Men tags for eksempel, der kan du også sætte default tags. For eksempel min default tags på min kanal, ligesom Razor Cake og sådan nogle ting. Ja. Og jeg synes, de der zombier, de er sent på den, altså. Det er helt vildt, det er hver gang vi begynder at filme. De skulle have været klokken 8, men den er snart 9 nu, mand. Den er 9 om 8 minutter. Fuck. Ja. Fuck dem. Ja, så leger vi bare lidt i springvandet. Gider ikke finde mig. Let's take a shower, man. Oh my god, I'm drowning. Oh my god, I dropped the soap. I'm not gonna pick it up. Okay. Ja, okay. Du var sådan, ja, okay. Oh my god, I dropped the cookie. Someone gonna pick it up for me? Am I just gonna... Hops. No, you have to crouch. Oh. Okay.
Oh my god, you're so... det er lige mig. I'm drowning. Nej, men guys. Så ja, vi har begge to lavet YouTube i lidt tid. Vi er begyndt at lære at redigere ordentligt. Det begyndte jeg på her for faktisk 2 uger siden. Der fandt jeg endelig så gik jeg i gang med at finde en video, i stedet for at få tips fra mine venner. Altså det var gode tips, videoerne var okay kvalitet, men de glemte at fortælle mig, hvordan jeg fjernede sådan, du ved, at det blev helt blåret. Altså sådan, når jeg drejede, så blev det meget sådan flimret og blåret og sådan, og de fortalte, og det lagde jeg ikke mærke til. Altså, jeg troede bare, det var min texture pack, der gjorde det, ikke? Ja. Men jeg fandt så ud af, at det er fordi, at det var en setting, som jeg skal tage af. Oh my god. That makes sense. Og det har jeg så gjort, så det er ligesom sådan, yep. Nå, hvad er der ellers? Yeah. Det ved jeg sgu ikke. Vi skal fucking finde den sidste zombie, så vi kan komme videre. Look kids, the last zombie. What the fuck? Yeah. Let me out. No, okay. Oh my skal god. Ej, men ja. Så hvad vi har tænkt os at gøre på kanalen her? Jamen, det er en dansk kanal. Altså, grunden til, at jeg gør det er fordi, at jeg har en engelsk kanal, så det er meget sjovt at have sådan en dansk for sjov kanal. Altså, jeg vil ikke sige, at min anden kanal, det er sådan en, jeg skal have penge. Altså, jeg prøver sådan hardcore for penge. Men jeg vil sige, hvis det kommer til, at jeg skulle vælge mellem de to, så vil jeg vælge min main kanal, fordi det er ligesom den, ja, det er den, jeg tager det mere sådan seriøst med, hvornår jeg skal uploade, eller sådan på sådan nogle punkter, ikke? Den her, der er det lidt mere, du ved, lidt mere løst i det. Vi prøver at uploade meget tit, men det bliver lidt mere sådan for sjov, kan man sige. Det er jo også charme ved det, kan man sige. Det, ja, så det er også sjovt at se på. Ja, det er sådan, altså det er jo sådan, det er ikke sådan, nu skal vi filme, vi skal have en video ud, for nu har vi ikke fået en video ud i 2 dage. Ej, der kan sagtens gå... Jeg vil ikke sige, at jeg kan gå helt op til en uge, fordi det er måske lidt overdrevet. Ja, måske. Nogle gange kan det godt være, at der kommer en video om ugen, men vi vil nok altid pre-recorde, sådan til vi i hvert fald har mindst en video til næste uge. Ja. Fordi hvad nu er jeg hos min far, og lige sådan som det står nu, så kan jeg ikke filme, fordi at der har jeg min bærbar, og jeg har ikke min gode mikrofon der. Jeg kunne tage den med, men det er lidt svært at tage med i bil, så det er sådan, ja. Jeg skal lave et gaming setup hos ham, når jeg får et værelse. Det er bare, at vi skal rive hele første salen ned, fordi vi lige flyttede for her sidste sommer. Og han har arbejdet på køkkenet, og så nu skal vi rive første salen ned. Og så få lavet nye værelser. Sådan, du ved, isoleret og sådan. Det er et meget gammelt hus, så det er sådan, ja. Det bliver meget dejligt. Og så skal jeg så få ekstra ledninger, ekstra skærm og sådan nogle ting. Sådan at jeg kun behøver at rykke min computer. Og så har jeg ligesom dobbelt op af begge ting. Begge steder. Players, Wave 6. Hvor kan man se, hvor mange zombier der er, og hvor mange der er tilbage? Det kan man ikke, tror jeg. Det kan godt være, at der er en kommando på det, men ellers kan du ikke. Jeg kan ikke se nogen zombier nogen steder. Det er faktisk ret irriterende. Hvor det er /zombies, det kan være, det virker. Zombies. Hvad med zombie? Nej. Kan man sgu ikke. Nå, okay. Men sådan det står nu bare sådan, så I er klar over det, guys. Så det vi vil lave nok her mest Minecraft. Vi vil nok lave nogle andre multiplayer-spil. Ja. Sådan så, ja. Det bliver meget sjovt. Det bliver ikke sådan noget... Ja, jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal bruge som eksempel, men... Nej. Prototype for eksempel, sådan single player spil. Nå, det kan vi jo ikke rigtigt. Nej. Jamen det er jo sådan noget, det ikke bliver. Det bliver ikke sådan noget single player. Det skal være noget, hvor vi kan spille begge to sammen. Ja, lige mod hinanden, for eksempel sådan noget som Mortal Kombat. Du ved, bare spiller sådan for sjov og bare dør og griner over nakke hinanden hele tiden. Det vil blive hyggeligt. Ja. Det er hvad jeg kalder en hyggelig lørdag aften. Nej, Det bliver sgu nok primært Minecraft. Fordi at det er meget nemt at lave multiplayer i, og det er meget nemt at gøre sådan nogle ting i. Og den her video er måske lidt mere seriøs end alle de andre bliver, fordi at ja, der er det lidt mere introduktion. Ja. Så... Måske skulle vi bare kalde den her intro-video. Ja. Det er måske en god idé. Ja, lad os det. Ja, det... Skal vi bare blive ved med at snakke? Nej, jeg har ikke rigtig mere at sige.
Kom her, kig herhen, hvor jeg kigger. Okay. Oh my god. Nej, sådan der. Ja, kig der. Nej. For helvede. Hvad? Kom nu herhen. Her? Ja, og stå bare og kig der. Og så stiller mig på den her side af dig. Sådan der. Det her ser godt ud. Okay. Men vi håber, I har... Lad være med det. Ja. Vi håber, I har nydt videoen. Og vi vil se jer i næste video. Håber vi. Så hvis I kan lide det, I hører, så bare subscribe right down below. Og måske like videoen, og måske kommentere. Og så ses vi næste gang. Vil du sige hej hej? Hej. Og vi ses. Og hej hej. Ja, og så min sidste ord er, det startede med en pille, og det endte i en grøft. Farvel.